Engang var løven uløseligt forbundet med Indiens natur. Dens domæne strakte sig over hele Syd- og Centralasien. Den blev æret af både hinduer og buddhister som hellig, som modergudinden Durgas dyr, vogteren af porten til en million templer og symbolet på store indiske herskere som Ashoka. Men i takt med, at nye kulturer fejede hen over Indien, skiftede synet på løven og på landets natur i det hele taget. Jægerne blev de jagede, rovdyrene blev byttedyr, og tigerens og den asiatiske løves skæbne var beseglet. Det 16. århundrede indvarslede en ny epoke i Indien med mogulernes komme. Det mægtige og krigeriske islamiske dynasti fra Centralasien skulle komme til at sætte sit uudslettelige præg på landet. Blandt andet med nogle af de smukkeste paladser, verden har set. Mogulerne, der kom tordnende ind i historien fra Persiens og Afghanistans stepper, var oprindeligt et mongolsk krigerfolk, som underlagde sig en stor del af subkontinentet. Deres bedrifter var et yndet emne for 1920'ernes indiske filmskabere. Mogulerne var muslimer, og i modsætning til de hovedsageligt vegetariske hinduer, for hvem alt liv var helligt, tillod deres religion dem at slagte dyr og spise kød. Selvom Koranen, islams hellige bog, betoner, at naturen skal respekteres, priser den også jagtens dyder. Og under mogulerne udviklede jagten sig til en organiseret sport. Mogulernes kejsere, store mogulerne, jagede i stor stil. Blandt de ivrigste var Akbar, som ofte begav sig ud på jagt, shikar, medbringende sin hær og sine kampelefanter. Dermed fik sporten et kraftigt islet af militærøvelse. Jagten blev et substitut for krig, både for deltagerne og for de mange undersåtter, den havde til formål at afskrække. En af Akbars foretrukne former for shikar foregik med geparder, som dengang var almindelige i Indien, og som let lod sig optræne til formålet. Og byttet var gerne den rapfodede bisuar-antilope. Akbars jagter kunne strækkes over flere måneder, og helt op til 50.000 klappere var indforskrevet til at drive tusinder af skræmte dyr i herskerens retning. Under en af disse massakre siges Akbar at have haft en mystisk oplevelse. Han beordrede jagten indstillet og blev derefter vegetar. Ranthambore i Rajasthan lagde jord til et legendarisk slag mellem mogulerne og de lokale hindukonger, Rajputs, og fik siden status af kongeligt jagtreservat.
For mogulerne stod Midt-Indiens frodige jungler og rige dyreliv i skærende kontrast til de tørre, ørkenagtige stepper, de kom fra. Sambarhjorten, den største af de indiske hjortearter, der ofte græsser i reservatets søer, hørte til jægernes foretrukne vildt. Men den største udfordring for mogulernes jagtselskaber var den store kat, der er enestående for denne del af verden. Tigeren. En ankommende tiger sætter omgående parkens andre beboere, selv chakalerne, i alarmberedskab. Som mange andre gamle fyrstelige jagtreservater er Ranthambore nu et naturreservat, berømt for sine tigere, der i tidens løb er blevet markant mere dagaktive end ellers naturligt for arten. Tigeren føder normalt 2-3 unger ad gangen. De holder sig sædvanligvis til moren de første 2 år, til de er fuldt udvoksede. Hanner og hunner lever hver for sig og finder kun sammen i parringstiden. Så i denne alder er ungerne helt afhængige af deres mor. Deres faderlige ophav har for længst genoptaget sin ungkale tilværelse. Fuldt udvoksede unger jager sommetider i grupper eller parvis i en periode. Krassemærker på træstammer og strintning bruges til at afmærke territorier. Tigere jager normalt om natten. Dagen tilbringes henslængt i skyggerne. Men reservatets tigere har vendt sig til også at jage om dagen, hvor de forlader sig på træerne og det høje græs som skjul. Alt efter byttets størrelse æder tigeren af det i 4-5 dage, og holder i den tid et vågent øje med, at ingen andre forgriber sig på ådslet. En tiger nedlægger gennemsnitligt 3 hjorte på 14 dage, svarende til ca. 80 om året. Det betyder, at der skal en bestand på 300 hjorte til for at holde en voksen tiger forsynet med føde. For mogulerne havde denne skovens skygge en ganske særlig tiltrækningskraft. Den var indbegrebet af Indiens natur. Mogulerne
Mogulerne byggede nogle af verdens fornemmeste paladser og monumenter. Deriblandt det enestående Taj Mahal, opført på foranledning af mogulkejseren Shah Jahan som et mausoleum for hans afdøde hustru. Rundt om paladserne anlagde mogulerne smukke paradishaver i persisk stil, og i bygningernes udformning afspejler talløse arkitektoniske detaljer naturens former. For stormogulerne var der ingen uoverensstemmelse mellem en sans for naturens skønhed og en lidenskab for jagt. The Mughals, or certainly any of the kings before the Mughal Empire in India, thought that there was a contradiction between a respect for nature and hunting as a sport. It wasn't in that ethos or in the philosophy to consider them as contradictory. The garden full of flowering trees, beautiful fragrances of flowers, running water, birds, butterflies. These were all things that were appreciated for their symbolic value, for their the sensory pleasure that they provided. Whereas sport and hunting for sport was an aspect of kingship, and the two were not considered contradictory, I don't think. Nu om dage genskaber et væld af kunstnere mogulernes verden til ære for turisterne. De maler i den stil, datidens kunstnere anvendte til deres skildringer af stormogulernes levevis og det eksotiske dyreliv, de fandt og studerede. Denne stil, og i særdeleshed afbildningen af dyrelivet, blev udviklet under kejser Jahangir, der selv var levende optaget af naturen. Men havernes mester var den første af stormogulerne, Babur, Jahangirs oldefar, som også foretog detaljerede videnskabelige studier af det fascinerende dyreliv, han fandt i Indien. Baburs indfølte dagbog vidner om hans interesse og er smukt illustreret med miniatyrer af fugle og planter og eksotiske dyr. Et sted beskriver Babur den udsøgte skønhed, han så i en flok fugle, der landede og igen lettede, mens lyset chancerede i deres vinger. Han opregner og beskriver også fem slags indiske papegøjer, blandt andet denne parakit. Parakitterne her generer en slange, der er på jagt efter deres æg. Men en af de skabninger, der fascinerede mogulerne mest, ikke mindst Babur, var et dyr, der også var et yndet storvildt. Et urgammelt, mægtigt dyr, der har vandret på disse sletter gennem millioner af år. Det store, ethornede indiske næsehorn, der engang var almindeligt forekommende over hele den nordlige dels flodsletter, findes nu kun i isolerede, sumpede områder. Med sine panseragtige, knubbede hudplader, adskilt af store folder og en skulderhøjde på noget over 1,5 meter, er det indiske næsehorn en naturens kampvogn. Næst efter det afrikanske hvide næsehorn er det indiske verdens største. Og disse over 2 tons tunge enspændere har en fremtoning, der om noget er forhistorisk.
I dagtimernes hede er det eneste middel til afsvaling at søge ud i slettens vandhuller og mudderpøle. Næsehornet lever hovedsageligt af græs, og dets tænder og læber er specialiseret til at afgnave og tygge slettens forskellige græsarter. Gribeoverlæben bruges til at ekspedere føden ind mellem de to lange, skarpe skæretænder, som hannerne også benytter i tvekampe i stedet for det lange horn. I den varmeste del af året tilbringer næsehornene hovedparten af dagtimerne neddykket i vandhuller med kun hovedet over vandet, uden at indse andre dyr omkring dem. Trods hornets frygtindgydende udseende bruges denne masse af hornede fibre sjældent som våben. Dets betragtelige længde har affødt teorier om, at næsehornet er inspireret til myten om den sagnomspundne enhjørning. De færdes som regel i ensom majestæt, men finder ær til sammen i grupper for at græsse eller bade. Mogulerne jagede næsehorn fra elefantryg, og de er blevet jaget skånselsløst lige siden. Bestanden af indiske næsehorn kan nu tælles i hundreder. En del findes i nabolandet Nepal, og resten her i Kasaranga i Assam i Indiens nordøstlige hjørne. Jægernes rifler er afløst af turisternes kameraer, men krybskytteri udgør stadig en stor trussel. Hornene er meget efterspurgte i Kina, hvor de betragtes som et potent elskovsmiddel. Og krybskytter nedlægger årligt mellem 30 og 40 næsehorn i området. Men ironisk nok har næsehornet som art, ligesom tigeren, til dels overlevet netop takket være den jagt, der er tyndet så voldsomt ud i bestanden. For naturparken her var, som Hansam Bor, oprindeligt et jagtreservat. Det var nu ikke mogulerne, der etablerede jagtreservatet, men de herskere, der afløste dem. Og det var dem, der skulle få de største konsekvenser for Indiens dyreliv. Det var europæere, der udfyldte magttomrummet efter mogulrigets fald i det 17. århundrede. Englænderne øjnede store handelsmuligheder ved en stærk tilstedeværelse i Madras, Bombay og Calcutta. Og det ostindiske kompagni banede vejen for et regulært kolonistyre. Man byggede jernbaner og veje for at åbne det indre landet for udnyttelse. Naturressourcer, som mineraler og eksotiske træsorter, skulle fragtes ud til kystbyerne. Skove blev fældet for at gøre plads for kommercielt plantagebrug, hvor der blev dyrket te, kaffe, krydderier og tømmer til det europæiske marked. Og hvor det var muligt, blev den klassiske engelske livsstil genskabt til mindste detalje. Ikke kun inden for arkitektur, prydhaver og sociale konventioner, men også gennem sport og andre traditionelle engelske fritidsfornøjelser. Den berømte Uti Club
ved den sydindiske bjergstation Uttarakhand bærer vidnesbyrd om, at en bestemt fritidsfornøjelse var særlig populær. Jagt. Trofæerne er ikke rævehoveder, men chakaler. Jaget fra hesteryg i Hubertus-stil i fuld jagtgala. Mere almindeligt var dog at gå på jagt med riffel. Gerne efter storvildt, og allerhelst efter det største trofæ af alle, tigeren. Oh, I think the British approach was that it should be a properly controlled, well-ordered sport. The attraction to me, I suppose, is something that is in you and I and everybody else. We are hunters, basically. And there was a thrill in it. But I very seldom shot deer. But I did shoot tiger, and I do shoot panther. And they were all done on foot. I used to go out with two or three dogs and three of my men, and it was quite something. I said, if you try and shoot a tiger by sitting up a tree on a bait, then you might just as well shoot the old cow you've tied up. But there was no sport in that. Vadefugle var også yndet vildt blandt englænderne, og det berømteste jagtterræn var Bharatpur i nærheden af Delhi. Bharatpur er en kunstig sø, skabt i 1896 af en ivrig jæger. Den blev anlagt udelukkende med henblik på jagt, og var altid velforsynet med et stort antal fuglearter. Vandstanden reguleres via et system af sluser og kanaler. Søen selv er skabt ved opdæmning af et vandløb. Den knap 30 kvadratkilometer store sø har tiltrukket konger, visekonger og fyrster som intet andet jagtterræn i Indien. De kommer til den fashionable årlige andejagt, der som regel formede sig som en massakre. Englands kong Edvard den 8. nedlagde en gang over 2.000 fugle her på én dag. Men et endnu større tal står indskrevet i Bharatpurs historie. Nedlagt af visekongen og jægeren Lord Linlithgow. Det næsten skræmmende antal af 4.273 fugle på én dag. I efterårs- og vintermånederne aflægger et forbløffende antal fugle besøg i reservatet. I oktober og november er hvert eneste træ i området tæt besat med ynglende storke, hejre og skarver. Skestorkenes og hejernes unger har vokset sig store, men er stadig totalt afhængige af, at deres forældre fodrer dem. Dagen igennem dykker forældrefuglene ned i søen og vender tilbage med føde til de sultne unger. Her er det indisk skovibis, en af reservatets største og mest almindelige fuglearter. Årligt yngler op til 5.000 skovibispar her, sommetider i kolonier med andre storkearter. Ved vandkanten blander hejer og storke sig, mens slangehalsfugle, nære slægtninge til skarven, fisker på den særprægede måde, der har givet dem deres navn. Thank you.
Når de unge skovibisser er flyvefærdige og forlader reden, er de teoretisk i stand til at klare sig selv. Men mange forbliver afhængige af forældrene i flere måneder efter. Andre dyrearter trives også i det beskyttede reservat. Blandt andet titalen eller aksishjorten. Reservatet er også et paradis for rovfugle, som rovørnen, Indiens største ørneart. Her gør et par stykker sig til gode med en død stork. I dag er Bharatpur, eller Kheulardeogana, som reservatet også kaldes, anerkendt som et af verdens mest betydningsfulde ornitologiske steder. Den oprindelige initiativtager var ikke englænder, men en lokal maharaja. Og det var hans efterfølger, der i 1945 gjorde området til en af Indiens mest berømte nationalparker. En stor del af Indiens nuværende naturparker er faktisk tidligere jagtreservater for maharajaerne. Maharajaerne var indiske overhoveder for fyrstestater, som for nogens vedkommende daterer sig tilbage til før mogulernes invasion. Deres i forvejen fabelagtige rigdom voksede, takket være kolonistyret, der brugte dem som regionale administrative forbundsfælder, mod at støtte dem i deres rolle som feudalherrer. Mange af dem holdt store jagtreservater med henblik på shikar, og var ivrige jægere, der skød på næsten alt til lands, til vands og i luften. Nedskydningen var massiv. Maharajan af Gwalior nedlagde alene 1400 tigre i sin levetid. Men maharajaerne kunne hævde, at Indien i deres storhedstid stadig vrimlede med dyreliv, og at de derfor forvoldte yderst begrænset skade, eller ligefrem gjorde samfundet en tjeneste. One thing in the olden days, when there was plenty of game, there was a necessity at times to keep the level down, because if it is anything that is overpopulated or overgrown, or it's not good. So it is a natural thing, because after all, as you know, even the olden days, in the prehistoric times, the Homo sapiens existed on hunting. And Lord Mountbatten joined the Maharaja in shooting duck, also the sand grouse, for which Bikaner is famous. En af kolonitidens store årlige begivenheder var den kongelige sandhønejagt ved Deiner med Maharajaen af Bikaner som vært. En god formiddag gav et udbytte på mindst 4000 fugle. Certainly, the end of the morning saw the counting of a good bag. A very good bag indeed. I dag ligger standpladserne tomme og ubenyttede hen, uden spor af de tusinder af sandhøns, der engang kom her. Maharajaen er som mange af sin generation gået aktivt ind i naturbevaring, og paladset er nu en fredfyldt, kølig oase midt i ørkenens hede og støv. Når tørtiden for alvor begynder, søger sandhønsene stadig hertil fra ørkenen for at drikke. Men nu om dage er det i små mængder. Årtiers jagt har gjort et betragteligt indhug i bestanden.
En anden fugl, der er blevet jaget til randen af udryddelse, er den store indiske trappe. Der er nu kun få hundrede tilbage i naturen. Den over en meter høje trappe er en af Indiens mest imponerende fugle. Men illegal jagt, kombineret med opdyrkningen af deres levesteder, er blevet en alvorlig trussel mod artens fortsatte overlevelse, på trods af, at den store indiske trappe officielt blev fredet i 1977. Trappen var det foretrukne vildt for mange af de gamle Rajput-konger og deres efterfølgere, Maharajaerne. Og denne del af Rajasthan rummer nogle af Indiens mest imponerende forter og paladser. De gamle bydele, med en fortid som vigtige handelscentre langs de gamle kamelkaravaneruter gennem ørkenen, ligger omgivet af befæstede mure. Maharajaerne byggede fabelagtige paladser bag disse fæstningsanlæg, ofte med raffinerede vandsystemer, som dette komplekse net af brønde og bassiner ved Jodhpur. Hvor der er vand, er der liv. Ved siden af et gammelt reservoir hviler en koloni af flyvende hunde i de varme dagtimer. I nærheden har en flok jomfrutraner, en af de mindste tranearter, slået sig ned. Jomfrutranerne, der her kaldes kunj, blev betragtet som en delikatesse af moguler og maharajaer og ivrigt jaget gennem århundreder. Ikke desto mindre findes de stadig i store antal, og mange tusinder søger årligt hertil fra Centralasien i oktober. En flok gribe holder til på et gammelt fæstningsanlæg. Byen under dem er blevet deres livsgrundlag. De stiger højt til vejrs på de varme opvinde og sonderer med deres skarpe syn terrænet under dem. Og når lejlighed byder sig, dykker de ned for at tage for sig af menneskets efterladenskaber. Det indiske vildæsel, en nær slægtning til hesten og den afrikanske zebra, var et yndet vildt for både moguler og maharajaer. Udelukkende for sportens skyld. Hvor hverken kød eller skind er brugbart. Æslet, der engang var udbredt over næsten alle de tørre områder, findes nu kun på det sydvestlige Gujarats saltsletter. Udover jagten gjorde sygdom ved århundredets begyndelse et betragteligt indhug i bestanden, der nu er nede på nogle hundrede dyr, og faretruende nær total udryddelse. Men her, som over hele Indien, kommer den alvorligste trussel mod dyrelivet i stigende grad fra en anden retning. Menneskets indhug i dyrenes naturlige levesteder, især jord- og husdyrbrug. Kombinationen af jagt og landbrug har også trængt et af hinduismens helligste dyr, besuar-antilopen. Mogulerne jagede dem i sin tid med geparder, og de lokale maharajaer fortsatte traditionen, til geparden blev udryddet i 1940'erne. Hannernes sorte farve har givet arten tilnavnet sortbuk. Hunner og kid er gyldenbrune. Besuar-antilopen, en af verdens hurtigste planteædere,
kan præstere en tophastighed på 80-90 km i timen. Ofte i store spring for at undslippe rovdyr. Den engang så almindelige antilopeart findes nu kun i små lommer i tørre områder som Villavedar, et tidligere jagtreservat, hvor den blev holdt med henblik på shikar. Maharajaernes og den engelske overklasses fælles hang til jagt sendte mange af Indiens store dyrearter som tigeren, besoar-antilopen og den asiatiske løve på retur. Men som mogulerne nærede maharajaerne ofte en lidenskabelig interesse for naturen og dens bevarelse. For mange af dem gik jagtsporten hånd i hånd med vildtpleje. Well, in the olden days, of course, you know, the Maharajas or the rulers had were the rulers of the state, and they had the preservation of wildlife very much at their heart, and they saw to it that it was well preserved. I would say the Maharajas did. The princely states. Even today, most of the game would be in the old princely states, because it was very looked after. But they looked after the game for their own benefit. They wanted to enjoy hunting, but they knew, and if they didn't care for what they had, then they wouldn't have any hunting. I det tørre, støvede sydlige Gujarat i det vestlige Indien spillede en bestemt maharaja en markant rolle ved redningen af en af Indiens mest truede arter. For Gir Forest skovområdet rummer de sidste rester af en bestand af et dyr, der engang var frygtet og æret over hele Asien. Den asiatiske løve minder meget om sin afrikanske slægtning i størrelse og fremtoning. En gang fandtes den over hele Lille- og Centralasien, fra det hellige land til Indien. I dag er dette majestætiske rovdyr henvist til denne lille skov i det vestlige Indien. Og der er kun cirka 200 individer tilbage. At den asiatiske løve overhovedet har overlevet som art, skyldtes den lokale maharaja, Narvaben af Ionagat. Han forbød al jagt her ved århundredeskiftet, da det gik op for ham, at jagtglade englændere havde nedbragt bestanden til kun 20 dyr. Takket være Narvabens foranstaltninger, undgik løven med nød og næppe den totale udryddelse. En skæbne, der allerede var overgået geparden, og i 1950 fik Gir Forest status som nationalpark. Men nu er Gir, som mange af Indiens naturreservater, under pres fra menneskets fremmarch, især inden for landbrugsområdet. Over hele parken, i indhegnede enklaver, lever maldarier, et stammefolk, der opretholder livet ved at sælge mælk fra deres bøfler og ost, fremstillet på traditionel vis. Livet i enklaverne har kun forandret sig lidt gennem årene, og maldariernes folklore og traditioner er enestående vidnesbyrd om menneskers samme eksistens med løver. Men efterhånden er den økologiske balance blevet forrykket. Kvægflokkene, der dagligt græsser i parken, overstiger nu 20.000 dyr. Og den enorme bestand er blevet en væsentlig del af løvernes kost.
Hver dag forgriber løverne sig på maldariernes flokke. På årsbasis må over tusinde bøfler lade livet, hvad der har ført til krav om kompensation og tilfælde, hvor løver er blevet forgivet. For at gøre ondt værre, bliver andre naturlige byttedyr som nilgajantilopen trængt af bøflernes græsning og af menneskets indgreb i dens miljø, hvilket gør løverne endnu mere afhængige af husdyrene. Nilgajen er den største og kraftigste af Indiens antilopearter. Der er en markant forskel mellem hannen, den blå okse, og de langt mindre gulbrune hunner. De indiske fredningsmyndigheder har sat den asiatiske løves overlevelse øverst på dagsordenen. For enhver epidemi vil let kunne udslette den forsvindende lille bestand. Man har nu iværksat en omfattende redningsaktion, der indebærer en flytning af maldarierne og deres bøfler fra parken og en økologisk opgradering af reservatets kerne, i håb om, at løvens naturlige byttedyr vender tilbage. Som for så mange af Indiens store pattedyr, var det primært jagt, der minimerede bestanden af løver. Og befolkningstilvæksten og det øgede jordbrug har mindsket deres domæne. Men havde det ikke været for en jæger, en maharaja, der fattede interesse for naturbevaring, ville end ikke denne skrøbelige bestand eksistere i dag. Og dyrenes konge, frygtet og æret overalt, ville høre fortiden til. Omkring 1920'erne stod det efterhånden klart for både maharajaer og englændere, at deres jagt tog hårdt på Indiens natur. Ironisk nok tiltrak denne erkendelse i sig selv storvildtjægere fra hele verden, som ville sikre sig en tiger, løve eller et næsehorn som trofæ, før det var for sent. Kolonistyrets sidste tid voksede bekymringen i engelske kredse over måden, hvorpå dyrelivet i det land, de havde regeret gennem to århundreder, var ved at forsvinde. På steder som bjergstationen Uti i Nilgiri-bjergene i Sydindien, var den intense jagt blevet bragt under kontrol tilbage i 1870'erne, da lokale beboere dannede Nilgiri Wildlife Association. I 1920'erne og 30'erne, da truslens omfang blev erkendt, blev foreningen en magtfuld naturbevaringslobby, som holdt al jagt i området under streng kontrol. Its prime movement was conservation of game, and it was very strictly controlled. And the association looked after it and had definite powers in the issuing of licenses, cancelling of licenses, fines, and in the general control of all shooting. You take fishing in England. People look after the rivers. They look after them to catch the fish. Now, I may have been a hunter. I would be a hunter today. But naturally, one which would be conditioned according to the game which is present. I mean, I wouldn't think of shooting a tiger. But I would think of shooting a tiger 40, 50 years ago, which I did.
But they're very scarce now. You have to cull game. And if there is a certain amount of hunting allowed and properly controlled, there's an interest in the preservation of it. Once that is removed, it becomes a poacher's paradise. Den berømteste engelske jæger og naturbevarer var Jim Corbett, der havde specialiseret sig i at nedlægge menneskeædende tigere og leoparder. Men Corbett var alt andet end dyrefjendsk, og erkendte, at tigeren og mange andre arter var truet af udryddelse. I sine senere år lagde han riflen på hylden og blev forfatter, fotograf og lidenskabelig naturbevarer. Og det er nok så meget i den egenskab, han har fået en plads i Indiens historie. Corbett holdt til i Himalayas udløbere, hvor hans uforfærdede indsats mod menneskeæderne gjorde ham til en levende legende. Men det var også her i den disede Ramganga-floddal, at Corbett i 1936 var primus motor i anlæggelsen af Indiens første og måske smukkeste nationalpark, berømt for sine elefanter. Parken blev oprindeligt kaldt Haley Park, efter en engelsk guvernør, men blev i 1952 omdøbt til Corbett Park, som hyldes til den store jæger, der havde arbejdet for dens etablering og hjulpet med til at trække dens grænser. I dag indgår Corbett Park i Projekt Tiger-initiativet og er en af Indiens mest besøgte naturparker med et rigt varieret dyreliv. Til forskel fra mange af Indiens naturreservater har Corbett Park aldrig været et jagtreservat. Men det var en forhenværende jæger, der blev dens fødselshjælper. Det er ikke uden ironi, men ikke desto mindre sandt, at en væsentlig årsag til, at Indiens dyreliv har overlevet, er jagt. For uden overklassens jagtinteresse ville vore dages naturreservater næppe eksistere. Mogulerne viste, at det fyrstelige tidsfordriv ikke var uforeneligt med omsorg for naturen. Og mange af deres efterfølgere delte denne dobbelte lidenskab og lagde efterhånden våbnene fra sig til fordel for en aktiv indsats i naturens tjeneste. Spørgsmålet er nu, om den indiske stat formår at være lige så effektiv i beskyttelsen af disse rester af det vilde Indien, som fortidens herskere var det. Eller om flodbølgen af menneskelige aktiviteter til sidst vil skylle disse enestående øer af dyreliv væk.